Jeg ruller. Så kører vi. Hvad siger du? Formation eller hvad? Ja. Okay. Du kan bare line op til lead. Eller kører du running takeoff? Nej, jeg stopper her. Så tager jeg midten. Nå, jeg bliver lead, kan jeg se. Ja, det er fint nok der. Du kører også over Okay. der. Spoler lidt op. Ready? Nej, den gør det igen. Gør den det igen, eller hvad? Ja. Nej, jeg fik styr på det. Shit. Altitude. Hvor ligger du hen? Der ligger en tail. Okay. Jeg vil gerne have burner hurtigst muligt. Du vil gerne A-burner? Ja. Okay, A-burner. Det koster. Lad os få lidt højde på os. Turning left. Ja. Tester lige waypoint der. Så jeg har 2, 4, 6, 8, 9 gange cluster bombs. Okay, jeg prøver at maintain speed her. 429. 430. Jeg taber speed, jeg kan ikke følge med uden burner. Okay, ja. Jeg går climber. med... Det er lige meget. Jeg kan også dække flight lead, hvis der er. Ellers så Ja, flyver vi ja. bare derover. Jeg prøver at bombe... Jeg tager det target der, som står alene. Som jeg spottede, når jeg overhaler dig faktisk nu. Ja, jeg går på dig så. Sætter den lige til straight and level. Eller til hold climb. Nå, der. Nå. Bliver jeg spændt på, om TKP'en virker, det kan den ikke. Vi skal lige restarte den. Lige tættere på. Damn. There we are. Sådan. Jeg leveler ud her nu. Copy. Er det bare mig, der kommer væk lidt skævt ind, eller? Jo, det gør vi. Jeg roller lidt left. Gør vi. Jeg går på din venstre side. Jeg ligger på din venstre side. Så bare med TKP til at virke igen. Jeg roller lidt ud. Ups.
Yeah, man, good formation, huh? Ja. Nå, kan vi break formation? Jeg vil gerne ind i mit orbit. Der kommer også venstre. Okay. Og jeg har... jeg har min TKP up and running. Okay, master arm on. Jeg går under dig, så. Ja. Jeg ligger faktisk bare og trailer dig i... Ja, bare rundt dig. Jeg hører noget omkring mig. Ved du hvad, jeg går ind og så clusterbomber jeg bare byen. Er det ikke det, vi gør? Jo, hvis du gør det, så prøver jeg at finde det køretøj der. Okay. Jeg fuser lige bomben her i. Jeg tror, jeg har fundet den. Okay. Så jeg går ind og bomber. Jeg tager den egentlig bare fra den af byen. Den giver ikke lås på lortet. Den ser bare også rimelig færdig ud. Jeg prøver at smide noget på den. Good luck. Come on. Bomb away. Hvad? Bomb away. Bomb away. Bombs away. Bombs away. Jeg fik da i hvert fald clusterbomben det. Har du visual på noget? Jeg har visual på den eller noget. Jeg har låst den. Single payway away. Copy. .30 til impact. Splash. Splash. Og visual på dig også. Affirm, no visual. Jeg trimmer det ud. Der er også. Det ved jeg fandme ikke. Det var så forkert det der. Ja, det var ikke den. Nej. For helvede.